Det har været lidt pres på klokken nu. Så skal der afsluttes. Fleckenstein. Oj! Så der er muligheder dernede, men vi må se, når vi kommer længere ind på sæsonen. Fleckenstein med 3. Fleckenstein ind i posten. Men Hortens har det flot skud i løbet af sidste sæson. Skal man pege på en lille favorit her, ja, så kunne det godt være, jeg vil sige Academy. Andreas Grom. Modsat til Fleckenstein. Ja da. Grom. Og en til... Nu er det der forsøgt sig. Puha, han har 4 point. Simon Storm Nielsen kommet ind. Den her god. Fine. Nu sætter screening. Fejl spillet. Og det lykkes. Det følges ad. Uden alt for mange point imellem sig. Godt. Det selvsted har ikke rigtig fået sat sig igennem. Fleckenstein scorer her. Fleckenstein med 3. Fleckenstein her, der startede opkørt. Fleckenstein med 3. Ja, værsgo. Og igen Køen. 21 3-pointscoringer. Den der bliver ikke en 3'er. De spiller altså for en føring nu. Amager og får den. Skal det være nu? Ja, der var det. Skåning. Og helt lige. For 2,5 minutter. Godt gang i pointene indtil videre. Fire sølle point i de første 3 minutter. Så Fleckenstein. Ja tak. På de 100 point. Skal vi ikke vælge at tro på, at de kommer over. BC Copenhagen. Bush til på at smide bolden væk.